Hey guys, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag der sidder jeg herinde på gulvet på vores kommende lille babyværelse. Det her rum er allerede så småt ved at blive et af mine yndlingsrum, selvom vi er langt fra færdige med at indrette det. Men der er bare sådan en helt speciel stemning herinde på babyværelset. Og jeg elsker at være herinde og bruge tid på at folde tingene og gå og nusle og pusle og pakke ud osv. I min sidste video her på kanalen, der spurgte jeg, om det kunne være interessant for jer også at få lov til at se, hvordan det er, vi laver babyværelset og hvordan det kommer til at se ud. Og der er Sunshine, der var stor interesse for at se det her babyværelse. Så jeg skal selvfølgelig nok filme processen til jer og lægge det her op på YouTube-kanalen. Jeg kommer undervejs også til at smide en del op med babyværelset og andre babyting op på min Instagram-profil. Så sørg endelig for at hoppe ind og følge mig derinde, fordi der ligger noget op dagligt. Hvorimod her på YouTube, hvor jeg for det meste kun poster om søndagen. Så mens I spændt går og venter på at se babyværelset og processen i at lave det, så tænker jeg i dag, at jeg vil lave en lille hyggelig haul over de første babyindkøb, som vi har lavet til vores lille babyboy, som er på vej. Jeg tænker, det er en sjov video både for jer at se, men også sjov for mig at se tilbage på om nogle måneder, når man sikkert har glemt det hele i babyforvirring og lykkerus. Det er klart, at jeg vil ikke vise alle babymøblerne endnu, fordi det kommer en separat video, men jeg tænker lige, at jeg vil vise jer det aller første, vi købte. Det var nemlig det her sådan fine sæt tøj. En lækker, fin strikcardigan sammen med et par søde nuller. Strikbukser med små fødder i. Det her sæt, det købte Gamal og jeg, da vi var i Marbella i marts måned. Der har jeg kun været i uge 13-14 stykker, og vi kendte stadig ikke til kønnet, og vi kunne bare ikke lade være, at vi skulle købe et eller andet. Det var måske nok mest mig. Så vi købte altså det her fine råhvide sæt i Zara, som jeg virkelig glæder mig til at se vores lille søn i. Det er helt mærkeligt at sige højt. Det næste til baby var faktisk en gave fra min veninde, Sara. Hun var simpelthen så sød at komme med en lille pose fra et mærke, I ved, jeg elsker. Og så kom hun med en lille sangbog. Og i starten tænkte jeg, den her sangbog kommer jeg ikke til at bruge før mange måneder eller år, eller sådan, hvornår går man lige i gang med at synge for sit barn. Men så mindede min mor mig faktisk lige om i telefonen forleden dag, at hun sang for mig hver dag. Og det gjorde simpelthen, at da jeg blev født, de sange, hun havde sunget for mig inde i maven, når hun sang dem, da jeg var kommet ud, så faldt jeg bare i søvn sådan her. Så jeg tænkte sådan lidt, måske jeg skal bruge den her sangbog og så lige finde et par sange, som jeg så synger for vores dreng hver aften eller hver morgen. Og så prøver jeg at gøre det til en lille rutine allerede nu, så den er jeg sindssygt glad for. Den hedder Tango Cat. I Fendi-posen, der er der simpelthen en lille sød bamse, som helt sikkert kommer til at blive en del af vores babys lille værelse. Det er en god størrelse bamse, og så er den bare cute. Jeg elsker små baby ting, og de er bare så hyggeligt. Så har jeg været ude og købe sådan en lille, nu siger jeg rangle, jeg ved ikke om det er forkert. Det er sådan en helt ny verden for mig det her. Lad os kalde det for en rangle. Det er simpelthen verdens blødeste, sødeste, lille nuttede kanin i sandfarvet. Jeg mener, jeg har købt den i babysand. Det er i hvert fald fra det mærke, der hedder Jellycat. De laver også nogle nusseklud, har jeg set. Hedder det nusseklud? Putteklud? De der store nogle, man bruger til babyen, som de kan ligge og putte sig med. Og der kan man faktisk få skrevet navn på. Det synes jeg kunne være en sød gave at få lavet, enten til en, man holder af, eller til en selv, når man har besluttet sig for et navn. Det næste, som jeg har købt til babyværelset, er sådan en lille fin akrylspejl her. Jeg kunne næsten ikke vente med bare at vise lidt til værelset også. Det her er også nede at blive bestilt, og det er som sagt lavet i akryl, så det er ikke et, der kan smadre og skade baby. Det kan simpelthen ikke gå stykker. Jeg synes, det er helt vildt sødt, at jeg regner med at skulle hænge det omkring puslebordet, så det er, at han kan ligge rigtigt og kigge på sig selv, når han bliver skiftet. Et spejl med puslebordet har jeg i hvert fald hørt fra mine veninder, skulle være en gave, når der er man skifter blæ, hvilket man jo gør mange gange om dagen. Så kan de rigtig ligge og kigge på sig selv og hygge sig og lige blive lidt distraheret fra selve skiftningen. Og så er det bare mega, mega cute. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan finde links til de her ting, jeg viser i videoen. Hvis ikke der lige er et link, så må jeg smide en kommentar. Så skal jeg nok prøve at finde de her ting til jer på nettet, hvor det er, at jeg har købt det i sin tid. Mens vi lige er ved børneværelset, så har jeg en lille uro, jeg lige vil vise jer, som jeg også har købt. Jeg synes simpelthen, den var så sød. Jeg ved ikke, om den her kommer til at hænge over pusleområdet eller inde i babys seng endnu, men jeg synes i hvert fald, den var så fin. Og så tænker jeg at købe et aktivitetstæppe også, måske med nogle lidt flere farver, så det er, at babyen også bliver stimuleret. Men det her, det skulle bare være sådan en lille afslapningsuro, havde jeg tænkt. Og den har jeg købt fra Blooming World, også i babysager, mener jeg. Er den ikke bare fin? Da jeg forleden dag var i Vandløse, gik jeg også ind i H&M og købte et lille fint sæt her i farver. Det er vores første farvesæt, vi har. Det er fra Conscious-kollektionen. Og så er der sådan en lille body her og en hue og bukser.
Og hele det her sæt, det fik jeg for, skal jeg sige engang, jeg var helt rystet over, hvor billigt det var. 80 kroner, og det er altså for Conscious-kollektionen i H&M. Sådan to pack her. Jeg synes, det var rigtig, rigtig sødt, og kunne godt se vores lille dreng i sådan en lille fin mintgrøn farve. Så fik jeg også købt den her fine dragt her fra et mærke, der hedder Joha. Det er også et, jeg er blevet anbefalet af mine veninder. Det er nemlig lavet af både uld og silke, som gør, at baby simpelthen selv kan regulere sin kropstemperatur. Og udover dragten bare er sådan helt vildt yndig, så er det altså også en rigtig god, praktisk dragt at have, især når det er lige blevet født, hvor de så selv kan ligge og regulere temperaturen. Den er virkelig silkeblød og super, super lækker, og med knapper hele vejen igennem ned til fødderne. Så den tænker jeg helt sikkert, at jeg skal have med i hospitalstasken, og så skal det være den første dragt, han får på. Så var jeg i går lige i Fields, og så fik jeg købt en masse forskellige små strømper også. De her er godt nok lidt lyserøde. Det var meningen, de skulle have været beige, men det så jeg først, da jeg kom ud i butikken. Og så fik jeg bare købt, ja, hvide strømper. Jeg har hørt, at de her fra MP skulle være super gode i kvaliteten. Så jeg har købt en masse små, fine, søde strømper. Det er bare cute. Tænk, at der kan være en lille fod i her. Jeg har også bestilt nogle virkelig fine babysko, som kommer hele vejen fra Italien. De er ikke kommet nu, men jeg havde ellers sådan glæde på at tage at vise jer dem, så det må blive en anden haul. Hvis I overhovedet gider at se flere af de her baby hauls, det må I rigtig gerne smide en kommentar med, så jeg ikke sidder og laver en masse til jer, hvor I bare tænker, boring. Jeg synes jo bare, det er helt vildt hyggeligt det her. Så har jeg købt sådan et madsæt her fra Petit Monde. Sådan tror jeg i hvert fald, man udtaler det. Det er sådan noget mad, som babyen kan lege med. Men helt førstegangsagtig mor, som jeg er, så ser jeg først nu, at jeg har købt sædet, og der står plus 2 år. Så det her, det må nok være sådan et madsæt, der lige ryger ind i skabet og i gemmerne. Og så kan han lege med det, når han bliver gammel nok, eller når han får gæster, som er lidt ældre. I hvert fald mine veninders børn eller lignende. Så kan de da få glæde af det her. Fra samme webshop købte jeg også en lille rangle. Nu siger jeg rangle, jeg kalder alt legetøj for rangler. Jeg har ikke helt styr på, hvad det hedder endnu. Men det er også en, der kan sige sådan en lille lyd. Og så var den bare sød og blå. Så er vi så småt ved at være ved vejs ende. Jeg har selvfølgelig købt en del mere tøj. Vi har nemlig i forlængelse af vores andet skab fået sat nogle flere skab op. Og inde i det skab, der hænger hans garderobe altså. Og det er noget, man hele tiden går og køber ind til og bygger op. Så det kan jeg også vise jer i en anden video, hvis det er, I kunne tænke jer at se, hvad det er for noget babytøj, jeg har købt. Hvor jeg køber det, og hvordan jeg organiserer det. Jeg tænker i hvert fald at lave et rigtig lækkert system, så det er nemt for en selv. Men før jeg slutter den her video af, så var lige den her sådan baby shower gel, som jeg fik af min veninde fra Spanien, der var hun så sød at sende til mig. Det skulle være en rigtig god, ren shower gel, som man kan bruge til badekarret herhjemme, når baby skal i bad. Det er jo lidt ligegyldigt, hvilket mærke man bruger, men man skal bare altid være sikker på, at man lige får fundet et rent, lækkert mærke, når man skal have sin baby i bad. Ej, jeg har bare sådan lyst til at vise jer sengetøj og alt det her, der står herovre i hjørnet til babyværelset, men det var altså en separat video, fordi ellers så afslører det hele i en video. Udover det, så planlægger Gamal og jeg nu en tur til Sverige, hvordan vi skal ud og shoppe en hel masse til baby. Det er så svært lige at få sat tid af til det. Jeg er virkelig stor fan af internettet, bare sidde og bestille, hvor det kan Gamal slet ikke overskue. I det hele taget, så tror jeg ikke, Gamal kan overskue det her shopping helt lige så meget, som jeg kan. Han får lidt stress, når vi står inde i babysame eller ønskebørn, og folk de larmer, og børnene de skriger, og sådan. Jeg synes bare, det er hyggeligt at gå rundt i mit eget univers. Men det er nok lidt mere en pige-kvinde-ting, det her shopping, tænker jeg. I hvert fald, så er han sindssygt god til, når der skal bygges og samles ting. Det har jeg slet ikke tålmodighed til. Men guys, det var alt for nu. Nu har jeg i hvert fald lavet en haul over de allerførste indkøb til vores baby. Jeg har stadig nogle ting, som ligger og venter på posthuset, som jeg ikke få hentet nu, fordi jeg simpelthen bare ikke har haft tid. Men det kunne jeg jo vise jer i en anden video, hvis det er, I også vil se det. Smid i hvert fald lige en kommentar, hvordan I synes, de her babyhauls er. Inden jeg slutter den her video af, så tænker jeg også lige, at jeg vil vise jer min mave. Den er nemlig også blevet en del større siden sidst. Og det er simpelthen bare så hyggeligt, at jeg kan sidde her og filme en video til jer, mens jeg kan mærke, at han bare ligger og sparker og slår ind i maven. Det er virkelig en helt fantastisk følelse. Men guys, det tror jeg, jeg har sagt i gangen. Jeg vil runde af og sige tusind tak, fordi I så med på den her video. Husk endelig at give den et like, subscribe på kanalen. Følg mig også på Instagram, hvis I vil se mere af de her babyrelaterede ting. Jeg generelt bare outfits, det poster jeg en del af på min Instagram-profil. Og ellers må I bare have det helt fantastisk, til vi ses igen i næste video på søndag kl. 10. For resten så kommer der måske en ny video i løbet af ugen, så måske vi ses lidt før. Ha' det i hvert fald rigtig godt. Ciao!